Hej så sammen, og velkommen til. I dag der sidder vi her inde på Mario PvP, og vi skal i gang. Sidder lige nu inde på deres helt nye server, OP Prison, som jeg kommer til at starte en lille miniserie på, hvilket bliver super fedt. Inden vi kommer alt for godt i gang, så skal jeg altså også lige sige, at den her video den er sponsoreret og betalt af Mario PvP, så tusind tak til dem, det støtter mig en hel del. Og så vil der altså også komme noget livestream senere i dag, så glæder jeg til det, hvor vi kommer til at lave en masse fede giveaways, så glæder jeg til det. Jeg glæder mig til at se jer alle sammen derinde. Det bliver mega fedt. Men vi skal i hvert fald i gang. Jeg har fået en masse ting af Margotias her, som vi skal tjekke ud og prøve lidt ad. Jeg har også fået en plot meme, så hvis I også er helt nye herinde, så giver det altså mulighed for, at I kan tjene en masse penge. Så det tænker jeg selvfølgelig, at vi skal tjekke ud lidt senere i video. Der er noget information og lidt af hvert, som I selvfølgelig også kan tjekke ud. Det er meget nemt at finde rundt herinde, så det er super fedt. Og så er der også noget konkurrence i gang med 4.000 kroner, så der skal I altså bare join deres Discord, hvis I er interesseret i det. Og der vil selvfølgelig være link til det ned i beskrivelsen. Men vi skal altså over til casino her, hvor vi kan stille og roligt komme i gang med at tjene en masse penge. Vi har i hvert fald fået 3 af de her super keys og 3 ultra keys. Og de her ultra keys, de er vist relativt gode, og det er de er super også. Så jeg mener faktisk, at vi kan bare åbne 2 af gangen. Det er jo mega smart det her. Det er virkelig cool, og de har altså også det her med animationer. Og vi fik 25 mil og 35 mil. Jamen altså, vi bliver jo mega rige. Altså, alle de her penge, jeg har heroppe, det er jo for sindssygt. Okay, lad os prøve at køre endnu en af hver. Og lad os se her. Oj, der er også en her. Oj. Wow. Okay, jeg fik også 16 emerald keys og noget rød sand og en starter. Wow, okay, hvad... Tusind tak. Du skal bare beholde den der starter pickaxe. Okay, jamen cool nok. Og så tænker jeg, at vi fyrer lige en af hver igen. Vi fik altså 16 af de her emerald. Jeg ved ikke, om de er gode. Wow. Nej, jeg blev skubbet væk. Ej, okay, men vi fik altså en stack. En halvanden stack. Det er rimelig godt. Og så fik vi også 16 emerald keys. Og 2 super keys. Okay, jamen fedt. Så prøver vi lige at køre dem igen. Det er cool nok, man bliver skubbet væk her. Wow. Og jeg fik 16 diamond keys. What? Det er jo for sindssygt. Og lad os se her. Kan vi få et eller andet godt? Kom så. Og hvad får vi? Vi får 16. Okay, vi har alt for mange keys. Og dem tænker jeg altså ikke, vi gider at åbne nu her. Fordi at, de tager vist også relativt lang tid om at åbne. Så det tænker jeg, vi gemmer til et eller andet tidspunkt. Okay, skal vi lige være flink her? Ham her, han kan lige få 8 af dem her. Det synes jeg, han har fortjent. Værsgo. Men cool. Vi har i hvert fald en masse penge. Og jeg mener, vi kan prøve at se, hvor langt vi kan nå. Vi har altså 1, næsten 5 milliarder. Det er jo for sindssygt. Så hvis vi prøver at skrive /rankup all, så kan vi... eller hvad? Er det et ord? Det mener jeg, det er. Sådan der. Okay. Vi kom hele vejen til O, og vi fik også noget level. Så det er rimelig cool. Og så fik jeg en... Boom key. Denne key ved casino. What? Hvad er det? What? Hvor den er her? Hvad er boom key for noget? Okay, der kan du få alle mulige gode pickaxes. Jamen, det skal vi da helt sikkert prøve. Okay, cool. What? Den er rimelig nice. Hvad får vi ud af den her boom? Lad os se. Jeg fik, når det står i chatten, 3 diamond keys. Okay, vi har rigtig mange keys. Det er helt vildt. Den vil jeg altså ikke lige stå åben nu her. Så kan vi også lige tage noget kitværk, fordi jeg har altså faktisk modtaget alt. Og jeg tænker lidt, vi tager noget af det bedste, vi kan få. Så hvis vi smider de her starter ting ind her. Og jeg ved ikke lige, om rød sand er noget værd. Men lige for nu, der smider vi det i hvert fald bare lige der. Men vi kan lige tage Kit Mario. Og der får vi... Okay, vi får rimelig vilde tools. Det er fedt, det kan vi godt lide. Vi prøver at gå over til mit plot, fordi at vi skal have lavet den her plot meme, så I kan komme ind og tjene en masse penge. Fordi det er jo fedt. Og så kan I også være lidt forberedt til livestreamen her senere i dag, så det vil være super cool. Og så har jeg også den her generator. Vi kan faktisk starte ud med at lave den her generator. Jeg ved ikke lige, hvor jeg burde stille den henne. Men jeg tænker, her burde være meget fint. Og... Det er rimelig cool det her. Det er det virkelig. Jeg har selv siddet og prøvet lidt af tingene af her.
Og hvis I selv køber en, så kan I se en tutorial inde på Marco Thies' kanal. Så det er super, super cool. Men nu skal jeg lige se, om jeg kan huske det ad. Der er i hvert fald herinde på lager, så kan I se lige nu, at laver den kul til mig. Ved at jeg bruger en af de her boosters her, boom, så er den ligesom opgraderet. Og nu får jeg en masse ting her, det er ikke så smart. Okay, og ja, lad os prøve at tage den næste. Boom, nu har vi også adgang til at tjene en masse på noget guldblokke. Og så kan vi altså køre det videre hele vejen op til det bedste, som må være emeralder, tænker jeg da. Sidste her lager, og sådan der, så er vi også emerald. Det er super, super fedt. Og så når vi går herind, så kan I se, at vi automatisk tjener en masse penge. Så kan vi sælge det her, tror jeg. Købe adgang til dette i shoppen. Nå ja, det skal vi også købe adgang til. Så hvis vi går herind og køber adgang til sælge her, super cool, så kan vi altså sælge her, og så sælger den bare alt for mig. Så behøver jeg ikke at trække tingene ud. Det er super, super cool. Og så kan vi gå ind i shoppen igen, og så kan vi købe nogle boosters. Det tænker jeg, det er rimelig cool. Så booster den. Og jeg ved ikke lige, hvor mange jeg burde bruge. Vi kan altså opgradere det rimelig, rimelig meget. Og så kan vi også opgradere lagerpladsen. Det skal vi i hvert fald. Åh, jeg fik lige 32 emerald keys. Tusind tak, Booby. Det er fedt. Han må være mega, mega rig. Shoppen igen. Og så tænker jeg, vi skal i hvert fald have opgraderet. Åh, det er de forkerte. Vi skal have opgraderet det her igen. Og jeg får... What? Jeg får mange emerald keys. Okay, han må være mega, mega rig, ham der Booby. Lad os se her. Vi kan i hvert fald opgradere lagerpladsen yderligere. Jeg tænker, lagerpladsen er noget af det vigtigste. Der er nok tidspunkter, hvor jeg ikke sidder online, og hvor folk stadigvæk er i nærheden til at tjene en masse penge for mig, basically. Men lad os se her. Nu har vi den i hvert fald på næsten det meste. 70 ud af 100, og det tænker jeg er meget fint. Og så tænker jeg, at vi skal bruge nogle af de her boosters her, og så bare opgradere boost generelt. Jeg tror ikke, at jeg kan opgradere meget andet. Men nu har vi altså også brugt rigtig mange af de her generators. Så det er super, super cool. Lad os se her. Nu prøver vi i hvert fald bare at maxe den fuld ud. Så hvis vi maxer den her fuld ud, det burde den være nu. Så burde alting produceres meget, meget hurtigere. Så vi får altså en emerald block hver 2,5 sekund. Hvilket er cool. Og det samme med diamond block. Og 0,3 sekunder for en lapis block, redstone block og guld er relativt meget værd, må det jo så være her. Det ser det i hvert fald ud til. Vi kommer i hvert fald til at tjene en masse på det, så hvis vi trykker her, så kan vi se, at jeg allerede har tjent 3,34 mil. Så det er super, super cool. Men vi skal altså over til det her med plots, fordi vi skal have gjort, så I derude kan tjene en masse penge. Det tænker jeg. Beregner endnu punkter. Vent ventelist. Okay. Og så burde jeg kunne få en. Okay, sådan der. Perfekt. Og så skal jeg bare herover på den lilla og tryk her. Og så opretter den min mine. Og så kan jeg lave nogle specielle ting ved den. Oj, nu falder jeg ned igen. Det er også uheldigt. Men hvis vi går herind under PM. Og så trykker her. Så kan vi gå ind under blocks. Og så kan vi altså vælge, hvad for nogle blocks vi vil have i den her mine. Og jeg tror bare, vi skal køre... kan jeg køre her? Du kan max vælge 2. Okay, jamen så kører vi noget diamond og nogle... Hvad hedder det? Nogle emerald. Og jeg tror også, vi ændrer den her til noget emerald. Perfekt. Og så kan vi gå herind. Noget hologram. Det er fint nok. Offentlig. Ja, det tænker jeg. 100%, og så burde vi lige sætte noget bedrock rundt om. Det burde være fint. Lad os se, kommer der noget bedrock rundt om. Placere bedrock. Perfekt, sådan der. Og så lad os se her, hvad står der her. Fjern mine, det skal vi i hvert fald ikke. Men så er den ene side klar. Vi kan lige vente lidt og se, hvordan det ser ud, når vi har den helt klar. Vi venter lige på, at den bliver reset, og så vil jeg vende tilbage. Sådan her ser minen simpelthen ud. Det er rimelig fedt. Vi kan i hvert fald tjene en masse penge på det her, så det er super, super cool. Og hvis I har lyst til at bruge den her mine, så har I altså også fri mulighed for det ved at gå over til mit plot. Så ja, det er I selvfølgelig mere end velkommen til. Jeg skal i hvert fald bare stige en masse levels nu her, fordi at, der er vist noget med
Jeg ved ikke, om jeg vil vise det i næste episode, men der er vist noget med, at man skal nå relativt højt level for at kunne få nogle custom enchants og lidt af hvert, og få åbnet op for en masse nye ting. Så det er i hvert fald planen, og hvis I har spolet i videoen, så kan jeg lige sige for sidste gang, at jeg vil selvfølgelig være live her senere i dag, omkring klokken 1 tid, så det bliver super super fedt, og det bliver altså herinde fra Mario, så det bliver super super cool, og så kommer der selvfølgelig en masse giveaways til jer derude, så I også kan komme rigtig rigtig godt i gang herinde, så det er cool. Og se, hvad så? Der er også en, der har lige smidt en selvboost, så vi skal altså bare fortsætte. Men i hvert fald, jeg vil sige tusind tak, fordi I gad, og simpelthen smid meget gerne et kæmpe like, hvis I vil se mere herinde fra Mario PP. Og så ses vi altså bare næste gang. Hej alle sammen.